Daniel, du er nødt til at hoppe ud. Kom, Bilde. Kom med den, ikke? Det er bare at hænge dig i armen. Jeg vil nødt til at flytte alt det her. Ja. Okay, Bilde. Ja. Jeg gider ikke, hvis vi er nødt til. Er alarmen i gang nu? Er alarmen lige gået i gang? Jeg gik hen foran til sensoren, ikke? Og så kommer lånet bare ikke. Okay, ja. Selv fuck mit liv, mand. Men folk kan ikke tro, mand, når de går forbi, mand. Det er så... Nu ser jeg. Ej, det er fucking sjovt. Det er nok noget af det sjoveste, jeg nogensinde har prøvet. Jo, bare kast, kom nu. Vi skal nok gribe på, der er ikke langt ned. Der er ikke langt ned. Ja, du er der nu. jeg giver sådan 3, 2, 1. Er alarmen stoppet? Ja, nej, den er stadig. Er den stadig i gang? Ja, for sådan. Nå, men du hopper bare. Nej, hvad sker der, mand? Så hæng dig i armen, så overhovedet ikke. Jeg kan ikke hænge en skid. Jo, Daniel, kom nu. Kom nu. Så stil din cykel. Kan du? Nej, det kan jeg ikke engang nu. Hey, dude. Det er bare jumpen, Kan du ikke bare hænge i armene, så tager Bilde fat i dine ben? Jo. Jeg er nødt til at filme, så jeg kan ikke lige rigtigt. Så bare giv slip, der er ikke sagt nu. Nej, jeg græder længere nu. Der er ikke langt ned, mand. Du er ikke... Okay, vi flytter. Ja, kom bare. Jeg skal det lidt. Ja! Ja, bro! Fucking røv, Danny. Nej, Værsgo. okay.